Det er lidt nervepirrende, altså, fordi man blotter lidt sig selv på en eller anden måde, og viser ens tanker og hvad man har skrevet og sådan noget for folk. Og så er man lidt spændt på folks reaktion, men de er så heldigvis rigtig godt imod det. Det er dejligt at vide, at det man skriver faktisk bliver til noget, og det, altså, folk kan købe det og sådan noget. Jeg kan godt lide det, jeg har selv taget nogle små forfatterkurser og sådan noget inden, men jeg bliver helt klart dygtigere at tage forfatterlinje. Når man har en forfatterlinje, så skal man også føle, at man er forfatter. Og det var det naturlige for os at sige, at hvis man er her og har forfatter på Bjerg Efterskole, så skal man også være udgivet forfatter inden over det om. Og det er de jo så også, dem der går på forfatterlinjen. Og så er det også for at tage eleverne seriøst og sige, hvis I mener, at I vil noget med det her, og det kan vi mærke, at de vil, så skal I også få lov til at udtrykke jer, sådan, så man bagefter kan finde jer på nettet i en rigtig udgivelse. Jeg har fået noget feedback, og jeg har fået kendskab til nogle flere skrivegenre, og så har jeg lært at læse mere op for folk, end jeg kunne før. Jamen, jeg har lært noget om at udtrykke mig, og jeg har fået rigtig mange skriveteknikker og ligesom idéer til, hvordan jeg skabte min egen skrivestil. Jeg har fået åbnet mine øjne for rigtig mange forskellige genrer. Jeg har fået feedback, positiv og negativ, som også har rykket mig meget mere. Og så har jeg fået indblik i hvordan jeg kommer til udtryk med mig selv igennem mine tekster. Og min historie har simpelthen bare været som meditation for mig. Jeg har været fuldstændig afslappet, når jeg har skrevet det, fordi jeg endelig får nogle ting ud, som jeg aldrig har gjort før. Så forfatter er faktisk noget af det, der har rykket mig allermest på mit efterskoleår. Fordi at jeg har fået lov til at vise, hvem jeg er.